Kæmpede. Vildeste er det vildt. Godt. Klar. Okay, yes. Vi skal stadigvæk ud til det skovområde igen, og jeg er klar med 2 her. Jeg kan love jer for, at episoden i dag, den bliver rigtig god. Vi har blandt andet raketter, som bliver fyret af. Heksehusbomber igen, hvor vi så vil prøve med at sætte 2 sammen måske. Jamen, altså, det skal sgu nok blive spændende. Og i dag så bliver det bare så heldigt. Det bliver super, det bliver sindssygt succes. Altså, hvis det var, vi havde en skala fra 0 til 1 million, ville det blive på... Okay, 0 til 1 million ville det blive 0,1. Men det skal vi ikke snakke om. Det her, det skal nok blive godt. Og jeg har taget 2 af de der, som jeg har designet, som andre millioner har lavet. Vi vil prøve et forsøg om at putte 2 sammen. Og lad os se, hvordan det fungerer. Godt. Jeg vil lægge det her. Tag en lighter. Yes. Og så vil jeg tænde jer begge. Oh shit. Mamma mia. Men hvis I nu prøver at følge med, så vil jeg vise jer et andet lille forsøg, jeg godt kunne tænke mig at lave. Okay, er I med? Ej, for helvede. Nå. Yes, det var godt. Vi vil tage et forsøg mere på vand. Og som I kan se her, er der påført 2 heksehyl til. Vi har ikke gjort noget ved dem. Det er normale heksehyl. Vi har lavet det til en booster, hvis man kan sige det. Det her, det skulle meget gerne være en Rodin-raket, hvis nogen spørger. Og nu, og det er højt. Det jeg vil lave her, det er, at jeg vil få den til at flyve, hvis min assistent tillader. Ja, spyt da. Godt. Jeg starter med at... Okay. Jeg skal lige binde noget sammen. Holy crap! Nu går det i løs. Satans. Yes, sir. Yes, sir. Jeg sagde, at jeg havde alt under kontrol. Okay, jeg tænker, at jeg sidder her og ser fuldstændig latterlig ud. Det her, det er stadigvæk det samme glas. Eller et glas, vi har fuldt med gas. Det er rimeligt. Men jeg vil tage den her slangebombe og tænde den. Og bagefter forsvinde, fordi at der ligger gas nede. Så vi må se, hvad der sker. Mål, mamma! Ulla! Det siger jeg. Ja. Det var noget ganske særligt. Og jeg vil lige hilse at sige, at kortene, som lå i, det er et gas. Ja. Yes. Vi kommer tilbage efter en lille pause. Yes. Er I klar til det her eksperiment? Vi glider den hen af isen. Det må da være det vildeste af det vilde. Godt, vi er klar. Yeehaw! Høja, høja. Nej, den er vild. Det begynder at sne, men nu skal vi til det vildeste. Det her glas, det er simpelthen ikke fået nok endnu. Så nu skal vi altså tænde den her kælder, den er proppet ned i, og booster på 2 heks. Det der glas, det er til diamanter. Jeg skal lige sætte af. Flygt!
det er langt nok væk. Kig, kig, kig.